Sådan laver du tape-rammer, du kan bruge, når I skal lave nogle kreative projekter. Det her, det er 21 mm lister, som er skruet sammen. 31 på langs og 24 hernede, og herinde kan I se de midterlisterne. Men alle målene står i e-bogen. Og så er det meget vigtigt, at man forborer hver eneste gang. Og her kan I se, her er en skrue i hver side. Og der er skruer her ned til mellemlisterne. Og her sidder fødderne. Det er sådan nogle, man lige kan vrikke af. Og de ser sådan her ud, når de er lavet. Der er tape på, fordi træet giver sig. Og det skal helst sådan ligesom sidde i spænd, for det kan holde godt. Det kan være, at man lige skal give dem et slag, inden man sætter dem på plads. Og grunden til, at de kan tages af og på, det er, at man kan pakke dem sammen. Så har man en ramme her, og så putter man den ned i en plastikkasse. Og her kan man så have alle sine rammer nede og ligge. Her kan ligge 6 rammer i. Her så taper jeg. Jeg tager malertape, ruller det ud i et langt stykke hele vejen hen, og så tager jeg en hobbykniv og skærer op her, og så har du alle de små stykker tape. Og så siger jeg til børnene, at de skal bruge deres pegefinger ind imellem her og hive. Og så får de et stykke tape, de kan bruge. Sætter jeg den lige på igen, for så kan de bruge. Og det kan man jo selvfølgelig gøre på begge sider. Her kan I se, der er det taget her. Så taper man op. Og så er de simpelthen klar til brug. Alle målene står i e-bogen, og der er også flere billeder. Så held og lykke med det, og håber I får lavet nogle sjove kreative projekter. Hej!